slutningen af 1800-tallet var Danmark som et tredje verdensland i dag. Arbejdernes levevilkår var elendige. De blev stuet sammen i byernes dårligste boliger, de eneste de kunne betale. Resultatet var en synlig fattigdom og en akut sundhedsfare. Børnedødeligheden var høj, og et dårligt arbejdsmiljø betød, at dødeligheden blandt voksne var langt højere i byerne end på landet. Midlet til at hæve levestandarden var fagforeninger. De faglærte var vant til at organisere sig i håndværkslag. Det var foreninger, der beskyttede håndværksfagene i købstederne mod konkurrence. Men de ufaglærte havde ikke haft tradition for at slutte sig sammen. Og da de begyndte at organisere sig, mødte det ikke meget forståelse fra de faglærte. Arbejdsgiverne brød sig heller ikke om, at arbejdsmændene organiserede sig. De mente, at det var under deres værdighed at forhandle med arbejdsmænd. Men trods modstanden var det landsdækkende Dansk Arbejdsmandsforbund en realitet den 1. januar 1897, og det var fra starten det største fagforbund med 14.000 medlemmer. Dermed blev det en gang for alle slået fast, at en fagforening ikke længere var en sammenslutning af faglærte svende med et svendebrev. Forbundet stod over for en enorm opgave. De ufaglærtes arbejdsforhold var elendige. En arbejder på et sukkerraffinaderi fortæller. Varmen var slem, så de mennesker, der arbejdede i fyldehuset, havde kun en gammel sæk over sig, hvor der var skåret tre huller til arme og hals. Ofte blev folk antaget klokken 6 om morgenen, men de gik samtidig igen til frokost, for hvis de kom til at bære toppe til tørstuerne, så havde de så store sår på skuldrene, at de ikke kunne holde ud at have tøj på. Michael Christian Lyngsi var den første formand, og til avisen Socialdemokraten har hans kone senere fortalt om den første tid. Når Lyngsi var ude i provinsen, så måtte jeg indkassere penge. Og når Lyngsi var hjemme, så måtte han ofte fare byen rundt på agitation. Så fik han 2-3 fedt klemmer med i lommen. Pengene var bittesmå. Han havde 15 kroner i løn om måneden, og 5 øre for hvert nyt medlem, han tegnede. Mange gange kom han hjem og fortalte, at arbejderne havde smidt ham ud. De ville ikke vide noget om den her fagforening. Men han var ikke sur for det. Jeg får dem jo alligevel, kunne han sige. Og det gjorde han. Allerede på kongressen i år 1900 kunne Lyngsi meddele, at forbundet var nået op på 26.500 medlemmer. En fremgang på 4.000 om året i forbundets første tre år.